fars søn på holdet. Ja, den er sgu... Der er i hvert fald nogle gode, nogle gode muligheder der. Det er der. Jamen altså... Jeg tænker, at Ole, rigtig godt bud. Ja, meget godt bud. Thomas, han kan godt lide Ole. Ja. Det kan han. Klein er en klart. Han er en klart etter. Hvis... Ja, jo. Det vil sige. Klein kan så ikke gå ind på nummer et. Det kan godt. Fuldstændig. Det er far og søn. Og så er han også lidt had-elsk forhold. Ja. Og så har jeg en der igennem, Johnny. Ja, i hvert fald Klein, han er i hvert fald i top 3. Ja, Klein, den er sikker. Ja, tænker også. Sune, den er også. Sune også sikker. Nejland Randers, sådan noget der. Ja. For dengang, tror jeg. Chris og Tobias er også lidt inden over der. Ja. Broder kan også godt være lidt... det er godt nok. Ej, jeg tænker i hvert fald... Ja. Sune, Klein. Altså, det er fandme sjældent, han skiller Chris ud. Det er, ja. Jeg ved ikke, om det er, men... Ja. Det kan også godt være, ja. Ja. Sune, Klein og Chris. Ja. En hjerte. Ja, jo. Det er faktisk rigtigt. Det er også lidt det der, sådan ligesom Klein. Ja. Der er mange gode kommentarer omkring John, ikke? Og ja. Han kan sgu altid få et lille smil frem på Thomas' læber, det må man bare sige. Ja, det er det. Jamen, ja, så sige Klein nummer 1. Klein nummer 1, Ole. Og så ja, det er sgu lige før John han går foran Ole, var. Kan du gøre en fort Ole? Ja. Ja, så lad os tage, jo. Lad os tage John en hjerte på anden plads, og så altså, Ole. Ja. Der er mange med fars søn forhold. Altså, der er i hvert fald en klar top 3 af fars søn. Ja, det må det være. Vi må sige... Ole nummer 1. Ole nummer 1. Klart nummer 1. Så er der også Hyggel. Hyggel. Ja, og Sune og Broder. Sune og Broder. Den er faktisk, Sune, det er sådan et rigtig godt fars søn forhold, ikke? Ja. Ja, altså far og søn. Så mange vil nok sige dig. Mhm. Men altså, jeg vil nok gå lidt over mod vores anden førgruppe. Ja, egentlig. Olesen og Eriksen. Brodersen også lidt. Nej, det ved jeg nu ikke. Åh, det synes jeg. Det synes jeg faktisk. Men så har du fået min scene af dig. Klassiske. I hvert fald Ole nummer 1, den er stensikker. Ole nummer 1. Så vil jeg næsten sige Broder eller Sune. Det er bare svært, at sætte Broder-kategorien far og søn. Ja, ikke det? Jo. Så vi så tager, vi siger Ole. Ole. Sune. Og Hyggel. Hyggel. Ja, men jeg synes, at Ole, helt klart, der er noget, der kan bestemme selv. Og... Altså, han kommer til træningen en gang om ugen. Ja, ja. En time senere end vi andre. Helt. Varm op, kører hjem igen. Ja. Vi tager Ole så. Ja. Du kan godt komme ind på en tredje plads. Ja, det er okay for mig.